Vi har udviklet et testsetup, hvor vi har mulighed for at invitere en sending prøvekaniner ind i vores omgivelser, ind i vores køkken, vores lille laboratorie, hvor vi tester vores private dining serveringer. Ja, sådan vi lever af at køre rundt i hele kongeriget, rundt omkring i Europa og lave de her private dinings, hvor vi forsøger at tage det bedste fra restaurantoplevelsen hjem til kunderne. Her laver vi som oftest mellem 8 og 25 retter per mand. Det er en hel masse mad, vi er nødt til at teste af, før vi ligesom rykker det ud til kunden. Det, der er så smukt ved det her, det er, at normalt, når du går ud på meget dyre og meget lækre restauranter, hvor gastronomien er så meget i højsædet, der oplever du aldrig nogensinde en interaktion med kokken. Det gør man jo her. Der er et stort sammenspil mellem kokken og gæstene, der gør, at du kan formå at stille spørgsmål, du kan være med i processen. Og det er altid vildt at opleve, hvad kan man sige, den ting, der går forud for, at man sidder og har en stor restaurantoplevelse. Så det er det, som jeg har oplevet i dag, vil jeg sige. Stort set altid virker det virkelig, virkelig godt, og så skal du bare give 10 ud af 10 stjerner.